วิธีการทำเค้กค่ะของคุณป้าเปียเตอร์มาดูกันค่ะอร่อยมากMen ellers så skal den bare en halv times tid. halv time også. Ja, mere skal den ikke. Nu skal jeg se, om jeg kan få det rullet lige ud. Og jeg fik jo ikke gjort det her. Det var jeg jo heller ikke blevet færdig med. Jeg skal lige have det her. For det skal... På hele den kage? Ja, nej, ikke det hele. Jeg skal have til den anden også. Okay. På hele den? Det er bare sådan en kringle. Kringle? En kringle, ja. Og så skal jeg have noget der på, men jeg kan ikke åbne den. Har du kraft? Til at gøre det færdigt nu. Sådan noget kringleværk. Vi skal da have lidt til kaffen. Ja, det er kringle, du er ved at bage. Ja. Jeg går lige ud og ser, om der er nogen video. Ja. Sådan. Almond นะคะ almond. Sådan, så skal jeg lige have et æg. Skal en æg på. Lige for at få det til at ikke skal åbne sig så meget. Den er det samme bazar, gammel bazar. Ja, nå, det, ja. Så tror jeg nok, jeg ved, hvad det er. Sådan, så skal de der bare ovenpå.